så laver man en video om, hvor fedt det er lige for medvind. 5 minutter efter, man har postet den video. Bang! Punktering bagdel. Første punktering i 500-600 km. Det må kaldes karma. Og bagbremsen nedvirker heller ikke noget. Jeg havde lige glemt at slå til. Så jeg må nok heller lige stoppe videoen igen.